Figuren forestiller Lazarus, og det er fra Lukas evangeliets historie om Dives, den rige Dives, og den fattige Lazarus, som sad uden for Dives hus og aldrig fik noget af bordets rester eller noget som helst. Han havde kun hundene, de vilde hunde, som kom og slikkede hans sår. Han var syg. Han led af spedalskhed, har man senere fundet på. Han blev helgen for de spedalske, og på Christian IV's tid var han ofte afbildet på pengeindsamlingsbakker og pengeblokke i kirkerne, for at minde folk om, at de skulle huske på de fattige.